Oikon, og velkommen, og god søndag. Så er jeg vågnet en lille smule mere op. Klokken den er 11:30. Det er en af mine frokostvideo. Jeg vil lave en ciabatta med smør i landet. Jeg har lige lægget og læst lidt reklamer. Det kan jeg godt lige en gang imellem mig lige følge med, hvad der er sådan lidt elektronik og nye ting sådan lidt. Så det ligger et blad af igennem en gang imellem. Men jeg havde en svær nat i nat. Forrige nat, der sov jeg altså klokken 3:30 eller sådan noget på nat. Så jeg håbede altså, at jeg kunne sove nat. Det kunne jeg så ikke. Jeg havde en rolig nat, og jeg sov først med en femtiden om natten, yes. Men på en mærkelig måde, så vågnede jeg så op. Jeg har glemt at sætte væk, og tænkte, så vågnede jeg simpelthen op 5:05. 4 timer efter, så det er sådan lidt mærkeligt, men jeg har så sagt, at jeg har haft en sådan en rolig nat, hvor jeg så også har drømt mærkeligt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har drømt eller andet mærkeligt noget med noget kollegeværelse, halløj. Og så vågnede jeg op pludselig, så jeg kun sovet 4 timer eller sådan noget. Men så har han også haft et rigtig dybt søvn. Det går også an på, hvordan man sover. Og man kommer det der, det hedder REM-søvn, REM, Rapid Eye Move søvn, det hedder REM-søvn. Det er den dybeste søvn. Man har det der, hvor øjnene sådan blinker, og hvor der er meget aktivitet. Hvor det er der, hvor man drømmer. Det hedder vist REM-søvn. Jeg skal vi også bruge noget af det gode spejpøls med italiensalat. Nej, det går også på mig, hvordan man vågner. Man vågner, der er sådan nogle søvnbølger på en eller anden måde. Så man vågner i toppen eller bunden, og nu der er, så er man ikke så træt. Hvis man vågner sådan på et forkert tidspunkt, hvor tror jeg, at man er dybt søvn eller andet, så er man mega søvnbrugen. Så det går også an på, hvornår man vågner i sin søvnperiode. Så man kan faktisk godt sove 4-5 timer, og så havde det sådan, okay, det har noget at gøre med, hvor dybt man har sovet, og i hvilken stadie af en søvn, man har vågnet. Så, men i nat skal jeg altså sove noget mere. Men nu er jeg gået i gang med sådan en 12 timers gamevideo igen. Der er ikke nogen, der siger, at jeg skal ikke køre den 12 timer. Jeg kan bare slukke på timer, så kan jeg se Netflix. Det kan også godt være, at jeg bare skulle gøre det. Også lige tage lidt hensyn til mig selv. Jeg er også en ældre mand på snart 54 år. Så jeg skal heller ikke presse mig selv for meget. Men nu er jeg lige i gang med det der projekt, med det der spil City Skyline. Jeg har bygget den der by, jeg sidder med nu. Det er en map, der hedder Azure Gulf. Det er jeg bare kaldt. Jeg har kaldt byen det samme, som mappet hedder, men der er ikke noget bynavn. Nej, men nu har jeg brugt 100 timer på den by snart. Og jeg har snart kørt den by 100 år i spillet. Så, men den vil ikke rigtig vokse eller noget, men den vil heller ikke gå kurs, men den vil heller ikke vokse. Så det er også mere for tiden til at gå, men der er jo rigtig mange gode spil. Jeg har kigget på stationære gamercomputer, og jeg tror, selvom jeg kører det billigste af overhovedet gamercomputer, det havde, det var noget til 5.500, så tror jeg, så der var hurtigere end min gamerlaptop. Det var havde et GeForce 1050 med 4 GB RAM. Jeg tror kun, der er 8 GB rum, men det er så en i5 i 9. generation. Men så havde de ikke for 1.500 kroner mere med et bedre, med GeForce 1060 grafikkort med, jeg tror, der var 6 GB ram. Og 16 GB ram på motherboardet og et Asus bundkort. Det kan jeg jo køre flysimulator og alt muligt. Det kan man altså få for 6.000 kroner. Det er 9.995 kostet. Den anden, den allerbilligste, koster 5.500. Jeg tror faktisk, den allerbilligste der er til 4.500. Jeg tror faktisk, den er hurtigere min 2 år gamle gamerlaptop. Eller nogenlunde det samme.
Så nej, det hedder så også en anden en med GeForce, det hedder 2060 med 6 GB RAM på, eller 8. Jeg tror der er 6 GB. Det kan man i hvert fald spille flysimulator, koster så 7.500, tror jeg. Så det kan man altså godt for 7.500 få sådan en gamer laptop med godt GeForce 2060 grafikkort, og så 16 GB RAM, og så 512 GB SSD harddisk. Skal ikke have mere smør på, jeg ved ikke hvad jeg står og laver. Jeg skal have løb på smør på. Nå, det er jo sikkert at købe en af gamer. Monster Gamer. Stationær til 15.000. Man kan altså godt få noget for 8.000. Man kan selvfølgelig ikke få, at det bedste er det bedste for 8.000. Det kan man ikke. Men man får jo rigtig nok. Man får meget mere for pengene, end jeg køber mig en ny bærbar til 8.000. Så for øvrigt, så kan man også skifte, man kan skifte grafikkortet og processoren. Du køber man så med i5 processor, så kan man jo om et år eller to, når de er forældet, kan man jo skifte ud til i7 eller 9.9. Men det var det, jeg kan finde ud af. Jeg kan ikke finde ud af at selv skifte RAM og grafikkort og sådan ting. Det er også et grund til, at jeg kan købe de der stationære, fordi jeg kan lige ikke finde ud af. Jeg kan ikke finde ud af at skifte RAM og grafikkort og processor og sådan noget ting. Det er nok ikke så svært. Det er nok bare at skrue det ud og sætte det ind. Det er ikke fedt. Det skal også sættes ordentligt i, og der er også noget med nogle driver og ting. Man skal også sætte, der er noget driver til grafikkort. Men meget af de finder ud af det så selv i dag. Altså når man sætter nogle nye ting på, finder Windows 10 selv ud af hvad der er for noget. Yes, nu vil jeg spise det her, men det er bare sådan en søndagsmiddags. Men jeg laver i hvert fald sådan en video, der hedder tak for den uge her. Det plejer jeg at gøre og hver søndag. Men yes. Som sagt, jeg vil bare tage en dag af gangen. Jeg ved ikke, hvad det her er for noget mærkeligt noget eller hele. Mit liv er blevet mærkeligt, og nu har vi også coronavirus. Og, men livet bliver sådan mere normalt nu fremover, fordi butikkerne åbner i morgen mandag. Den der virus er selvfølgelig stadigvæk. Men det er som om, der nu går livet så lidt mere videre, og om en uge åbner folkeskolen for de store dage. Og efterskoler og højskoler, så livet kommer til at sådan fortsætte. Virusen den vil stadig selvfølgelig være her. Men alligevel fortsætte sådan mere normalt. Men det bliver så nok det, de ældre og svage, dem som er mest udsat for at kunne dø, det der covid-19, hvis de får coronavirus, de må så holde sig selv isoleret. Det er jo heller ikke meningen af sunde, rene, raske unge mennesker, som har meget lav risiko for at dø. Covid er ikke meningen, de skal jo se hele deres liv på standby i flere år og sidde og bare kigge ind. Det er heller ikke alle, der kan holde det ude. Yes, hvis man har bor alene og har sådan en lille etværelseslejlighed og ikke rigtig har nogen penge og alene, og så kan man altså ikke, man kan ikke sidde i sådan en lejlighed flere år, så skal man være sådan en autist-type eller gamer. Altså jeg er jo computergamer, det har jo været over 20 år, så altså, jeg har jo ikke noget problem i at være sidde alene, så længe jeg har mit computerspil, og jeg har mit internet, og jeg har cola, saft og vand, og jeg har mad, så skal jeg så nok overleve. Så kan jeg jo bare sidde og spille. Jeg har jo andre spil end det her. Så jeg kan bare gå i gang med at spille, men jeg har ikke rigtig nogen ordentlige computer med, det har jeg ikke. Den her er over 4 år gammel. Jeg er ikke meningen, at jeg skal sidde og spille på den der, og de hakker sådan hele
slow-mo, som hedder sådan noget, og ja, stillbilleder, en bier-show. Jeg hakker sådan derude, når bussen kører. Der er jeg godt klar over, det kan jeg godt se. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Gamer stationær PC på kredit, men det gør jeg altså ikke mere kredit. Jeg skal ikke have mere afdrag på 500-600-700 kroner i 2 år, det skal jeg ikke. Andre videorekorder end det der Bandicam, jeg bruger. Der er et, der hedder XSplit. Der er et program, der hedder XSplit Gamecaster eller sådan noget. Gamecaster, de har 2 forskellige. De har XSplit Broadcast, som er til livestream, og så har de en anden XSplit Gamecast, som er til, at det koster ikke særlig meget, 200 kroner eller 6 for 3 måneder. Jeg må prøve at købe licens til det. Jeg købte selv til det på min Asus ROG. Og simpelthen om den kan optage video. Jeg havde et andet program, der hedder Debut. Det er ligesom Debut, som jeg optog video på Echo Game med en ekstern mikrofon. Ikke særlig god kvalitet, men den virkede, og yes, der er flere muligheder, men jeg har ikke så mange penge nu, så jeg ikke bare købe licens til alle mulige programmer. Yes, det blev så en lang video. Jeg kan ikke bare bruge 500-600 kroner nu for at købe licens til 3-4 forskellige videorekorderprogrammer. Ja, det smager super godt, det her ciabatta-brød, det skal jeg huske at købe. Jeg skal stoppe videoen. Men jeg fortsætter bare. Jeg ved ikke, hvad det her skal ende med. Det har jeg jo ikke vidst, hvordan mit liv. Jeg tager bare en dag ad gangen nu, og så må jeg spille noget computer og Netflix. Og min økonomi er jo bedre end nu, så hver måned, der går, har jeg jo lidt. Jeg har ikke hver eneste måned. Jo, når jeg stopper med at bruge penge på mit kaskade, så har jeg en lille smule penge hver måned. Nej, jeg har betalt min gamer-laptop færdig. Den er betalt. Det vil så sige, her om 14 dage, der har jeg 600 kroner ekstra fast hver måned. Jeg mangler et afdrag på 300 kroner på det der noget campingudstyr, så fra halvanden måned har jeg 300 kroner ekstra. Så lad os lige komme frem til det, så faktisk fra 1. juli har jeg 900 kroner ekstra, plus hvis min kaskredit bare kunne falde 100 kroner. Så har jeg 1000 kroner ekstra, så lad os prøve at komme frem til det, og se hvad der sker. Yes, nu er videoen meget lang, nu er jeg stoppet den her. Yes, cut.